Er man træt af den våde og kolde vinter på vores breddegrader, så er Long Stay med RSB Golf lige sagen. Rejs sydpå til det solrige Andalusien, når du vil, og lige så længe du vil. Hos RSB Golf sætter vi nemlig gæsterne i top og skræddersyr gerne den perfekte pakke til din næste golfrejse. Som noget helt nyt kan vi nu tilbyde Long Stay på det velkendte Pierre Vacances i Soto Grande. Et fantastisk lejlighedsresort med nogle dejlige rummelige lejligheder, der alle har en fantastisk udsigt til den smukke kystlinje, hvor klippen på Gibraltar knejser med Marokko som den imposante kulisse. Med garanti solkystens smukkeste udsigt. Vi nyder den udsigt hver eneste gang, vi kigger ud, og det sætter vi stor pris på blandt andet. Så når det er fint vejr, så er det fantastisk flot udsigt her. Det er der altså. Det er i hvert fald den bedste udsigt, vi har haft på i de år, vi er kommet herned. Ja. Området ved Soto Grande er kendt og værdsat for sine 7 smukke golfbaner. Og kun cirka 10 minutters kørsel fra vores resort ligger San Roque Golf Club, hvor vi har fri golf på New Course. Banen er en par 72, designet af Perry Dye. Utrolig flot plejet og spændende. Den kan spilles af alle med en vis udfordring. Er man vant til at gå med trolley, er banen overkommelig. Hvis ikke, råder klubben over et stort antal nye buggies, hvor en smart elektronisk baneguide er installeret i selve vognen og klarer resten. Man skal dog stadig selv slå sine golfslag. Hele området er en gammel korkeskov, hvor golfbanen ensomt er blevet tilpasset ind i miljøet, og hvor man heldigvis ikke har fået lov til at bygge langs fairway. Præcis som vores nabobane Valderrama, der er kendt for blandt andet Ryder Cup, er vi på samme type skovbane. Service, hjælpsomhed og venlighed er det, man først møder her. Welcome to San Roque! De har været utrolig hjælpsomme. Fra dag 1 vi kom herned, kunne vi aflevere en liste. De er i det hele taget meget servicemangel. Vi har fået en utrolig fin service. De er så søde og smilende og hjælpsomme. Ja. Jo, det synes jeg faktisk har været forholdsvis nemt. Man kan sagtens få tider, eller... Og de er meget venlige oppe i receptionen. Og det var en god fornemmelse og en virkelig god modtagelse oppe i klubben. Meget service-minded. Der er mere grønt græs hernede på den her årstid end derhjemme. Der er mere tørt. Vejret er bedre. Ja, ja. Og banen er deroppe. Så fin, og du kan gå den buggy. Du kan køre buggy, og du kan gå den med trolley. Man kan også vælge at spille Dona Julia, en bane, som mange kender i forvejen. Sjov og spændende. En del kuperet, så en buggy anbefales stærkt og er med i prisen på denne populære bane. Og det er også stedet, hvor du vil møde mange af vores gæster, som bor i Estepona. Banen ligger ca. 20 minutters kørsel fra Pierre Vacances mod Estepona og er meget nem at komme til. Jeg synes, banen er meget fair. Altså, den er bred og fair nok kvalitet for pengene. Det har fungeret. Når man rejser med piger, så får man det, man har betalt for. Og det er ingen problem med det. Altså lige nu, vi skal lige længe for at finde noget klager over. Hos RSB Golf ligger vi særlig vægt på fællesskabet. Vores golfværter på stedet arrangerer løbende matcher på forskellige baner med efterfølgende fælles spisning og præmieuddeling. Vi kalder det social golf. Det er en af måderne, vi lærer hinanden og andre medspillere at kende på. Men når der virkelig skal gives gas, så trummes der for alvor sammen til fest og farver. Et utal af internationale, fantastiske musikalske kunstnere har gennem årene løftet stemningen op til uanede højder hos RSB Golf, og vi garanterer, nye kommer til. Så, og piger er altid lettere at få fat i på telefon og svarer hurtigere. Så det, der er ikke noget at klage over der. Jamen alene bare det, at hun er her, da vi kom og tog imod os og sørgede for, at vi kom på plads. Ja, jeg tror, det er vores tredje tur med RSB til forskellige destinationer. Ja, så det er helt fint. Vi har haft nogle gode dage, og vi er ikke fremmed for at vende tilbage her. Men jeg har lige noget, jeg vil sige. Ud og se med RSB. Selvom man har fri golf på San Roque, så skal man naturligvis også se og nyde de mange smukke steder, solkysten også kan byde på.
Først og fremmest Soto Grande og dens havn lige uden for døren, så at sige. Her er et utal af caféer, shops. Om søndagen er der marked for bedre brugskunst. Langs kysten ligger de små byer, som perler på en snor, der med sine små havne, strandpromenader, caféer og restauranter byder sig til. Gibraltar og The Rock ligger tæt på Soto Grande og er bestemt også et besøg værd. For slet ikke at tale om Europas sydligste by, Tarifa, hvor der stadig serveres tapas til gamle priser på caféerne på det lille torv, der er centrum i det gamle mauriske kvarter med sine smalle, krogede gader, og som huser et væld af unik kunsthåndværk. Kører man lidt ind i baglandet, ligger de gamle, malerisk hvide byer højt til værs, blandt andet Casares og Medina Sidonia, der regnes for en af de ældste byer i Europa. Man kan også tage til Sevilla, Jerez de Frontera, og sågar tage en endagstur til Marokko. Alt det skal opleves, og det gør man bedst ved at skrive eller ringe til RSB Golf. Som vi siger hernede, hasta la vista in Andalusia.